Det viser sig også bare, at i år 2016 til år 2019 og i år 2020 og 21 og 23 og 24 og 25. Så lang tid har det taget mig med sagsbehandling og indberetninger til de danske myndigheder og de danske domstole og retssystem, der slet og ret ikke forstår udfaldet af, at jeg ønsker at udmelde mig for det økonomiske værgemål. Det har jeg jo altid ønsket mig, og det er også grunden til, at jeg selv har skrevet på de sociale medier om alt det, der er foregået siden 2016 og frem til i dag, 2024 til år 2025. Så lang tid har det taget mig. Knap 20 år, knap 23 år har det taget min sagsbehandling.